Sikke en aften. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal udtrykke min tak for den fantastiske fejring, de har givet mig. Jeg er virkelig, jeg vil sige, jeg er nærmest målløs. Men tak af hjertet til alle dem, der har udtænkt den aften, og alle dem, der har gennemført den, og til de mange, mange mennesker, der mødte op på en kold januaraften midt i København. Tusind tak af hjertet.